Freja, og jeg læser dramaturgi på 9. semester. Og jeg synes, at et nyt campus skal være med til at vise Aarhus, hvad vi kan have på universitetet. Vi skal have en scene, hvor vi kan have folk, der spiller koncerter, vi kan have studenterrevyerne, vi kan have foredrag, så vi kan få byen op og se, hvad det egentlig er, vi kan have. Hej, mit navn det er Morten. Jeg studerer engelsk og samfundsfag på Aarhus Universitet, og jeg synes, en rigtig fed idé kunne være at lave noget urban gardening ovenpå bygning 10 eller noget botanisk have, så man ligesom udnytter den høje bygning og den udsigt, den giver. Mit navn er Lea, og jeg læser statskundskab på Aarhus Universitet. Og min drøm for det nye campus, det er, at der er masser af plads til foreningslivet. At man kan mødes på tværs med sine studiekammerater, og der er et fedt studiemiljø, hvor man har det fedt sammen. Hej, jeg hedder Martin og læser historie. Og min drøm for et kommende campus vil være et motionscenter tilknyttet. Hej, jeg hedder Sissel, og jeg læser idéhistorie på mit kandidatforløb. Jeg håber, at det nye campus kommer til at bidrage med nogle flere sådan studenterstyrede lokaliteter. Det kunne f.eks. være nogle bedre køkkenfaciliteter for de studerende, med store gryder, så man kan lave frivillige middagsarrangementer, hvor folk kan møde op, og der kan være mad til læsekredse og den slags ting.